så skal vi til at bygge vores familieseng. Vores familieseng den kommer til at bestå af 2 forskellige typer af boksmadrasser. Boksmadrasserne er ikke lige høje, så derfor får vi brug for vores højdejusterbare familiesengsben. Vores højdejusterbare ben de kan justeres lige fra 15 til 42 cm. Og det betyder altså, at du kan sætte en boksmadras til både andre boksmadrasser, men også til kontinentalseng, som typisk er en lille smule højere. En vigtig del af vores familiesengsystem er vores sengebord og den dertilhørende rem, som holder sengene sammen. Sengebordene sørger for, at man ikke kan mærke mellemrummet mellem sengene. Vores sengebord er lavet i ekstra brede, og det har vi valgt at gøre, fordi de sengebord, som findes i forvejen, altid ender nede i mellemrummet, netop fordi de er for smalle. Så vi har simpelthen fået lavet dem med en ekstra bred kile til ned imellem sengene, og i ekstra bredde oven på sengene, så når først topmadrassen kommer på, så ryger den simpelthen ikke ned imellem, men forbliver der, hvor den er. Det bliver også holdt på plads af vores rem her, som også holder sengene sammen. Med vores sengekappe, der kan du kombinere hvilken som helst slags seng med en hvilken som helst anden slags seng. Om du har en kontinentalseng i forvejen og vælger at støde en almindelig boksmadras til, det er fuldstændig ligegyldigt. Sengekappen vil gå ned og dække, så du ikke kan se, at sengen er sammensat af flere forskellige boksmadrasser eller kontinentalseng. Så fik vi vores topmadras på. Topmadrassen er udformet i 5 cm latexkerne, og så er den med et cover af tencel rundt om. Den er åndbar, og så er den udviklet efter optimal komfort. Så fik vi lagt lagen på vores familieseng. Der er selvfølgelig ikke nogen synlige syninger eller samlinger i lagen. Det kommer i fuld størrelse, i samme størrelse som den topmadras, som følger med til sengesystemet. Her ser du den så, den fulde fanbed til 4 personer, 3 meter og 60 cm bred, samlet af 4 forskellige boksmadrasser, sat sammen med sengebord, med kile, med rem rundt om og med højdejusterbare ben.